Hej far. Hej T. Jeg har fundet noget af dit en hul frem med kode på, tror jeg, og dine initialer. Hvad betyder Y hem? Yderst hemmeligt. Nej, det kan jeg ikke svare på. Men... Ja, hvordan går det? Ja. Jamen, det går alt for langsomt, det er sådan. Nej. А почему же этот халуй американского империализма выступает? Wow, en tango. Hej skat, jeg er lige på vej til judotræning. Der er også nemlig til at lave nogle optagelser og interview med os, Trine, ikke? Det vil jeg meget gerne. Men ikke i dag. Jo. Men, altså, det var baseret på matematik eller på... Det var baseret på efterretninger, kombineret med en meget raffineret statistisk metode, kan man sige. Og det handlede vel om, at Sovjetunionen går ud fra? Det kunne det gøre. Det kunne det gøre. Jo, det skal nok blive sjovt, det her.